Velkommen til Oles Øljulekalender den 21. december. I dag er det dagen. I dag er det dommedag, hvis man skal tro profetierne. Majernes kalender udløber den 21. december, og det påstås, at vi ikke mere er til i morgen. Derfor har vi forskanset os i denne bunker for ligesom at få så meget tid som muligt og få det bedste ud af den. Kom med ind og kig. Ja, jeg tror, vi skal lige herind. Vi skal lige have noget. Nej, vent, jeg sidder lige på. Ja, undskyld. Ja, selvom det er de sidste dage, skal man jo lige have ordnet det, man har brug for. Ja, jeg skal spille med herhen. Fordi, som vi kan se, vi prøver ligesom at bevare roen og få det bedste ud af det. Nej! Ja, vi prøver at bevare roen. Bare tage det helt roligt, vi skal nok klare det. Men det der med den der kalender, altså man kunne jo godt påstå, at det ikke er noget mere svindel og humbug. Men jeg har fået fat i en kopi af den originale Maya-kalender. Og som I kan se, det er 21. december 2012, det er i dag. Og så tænker jeg, jamen der er der noget på næste side. Og så, nej, der skriver det så godt nok, der ikke er flere dage, men der er jo flere sider af den her, det kan jeg se. Hvad står der her på næste? Slut. Ja, der må der være en enkelt dag mere. Altså, det er ikke juleaften endnu. Så står der, nu må I holde op, der er ikke mere. Ja. Jamen, så er det jo... Ja, så er det nok ganske vist, at det er den sidste dag. Så må vi hellere skynde os at gå til dagens øl, som er en Santa's Little Helper fra Mikkeler. Den er endda fadlærer. Vi prøver at holde skansen. Jeg håber, vi ses i morgen den 22. Men ellers, ja, det var hyggeligt.